Godt, så skulle alle forhåbentlig gerne være kommet på Teams med både lyd og billede, håber jeg meget. Ellers så må I skrive i chatten, og så må Birgitte og I nogle gange prøve at se, om de kan få det til at spille hen ad vejen. Det er mig en fornøjelse at præsentere vores nye strategi, der gerne skulle sætte rammerne for, hvordan vi bevæger os fremad de næste 3 år. Så skal jeg lige skifte skærm her. Det kunne vi godt. Vi har siden 2016 været igennem 2 strategiperioder. Først med Dubravik og senere med Sogak, hvor vi har haft meget fokus på at målrette og optimere vores interne processer. Vi har også fået reguleret vores koncept for ejendomsservice, og så har vi brugt mange ressourcer på at oplyse borgere helt generelt om, hvad er INI, hvad er det for en størrelse vi er, og hvad er vores opgaver. Det er udbredte misforståelser. Det kommer jeg lidt tilbage til senere. I Sogak har vi fortsat med de samme indsatser, men hvor vi har haft mere fokus på boligafdelingerne, deres økonomi, særligt i forbindelse med de her saneringer og nedlukning af tomme blokke, har vi virkelig haft fokus på at få reduceret vores tomgange. Så har vi også fokuseret meget på vores lejertilfredshed og gennemført nogle undersøgelser, som vi dog stadigvæk mangler at blive lidt kloge på i forhold til, hvordan vi skal reagere på dem. Og vi er faktisk langt hen ad vejen nået i mål med de ting, vi satte os for i de 2 tidligere strategier. Og sådan set fra helt op fra oven og op fra det politiske niveau, så er det sådan set lykkedes os at få sat boligområdet og det massive efterslæb, vi har på dagsordenen. Og i hvert fald delvist lykkedes at få overbevist politikerne om, at det faktisk er deres ansvar, og ikke vores, at der er et efterslæb på en rundt regnet 2 milliarder kroner i selvstyrets boligmasse. Så den dagsorden, den kører vi videre med i den nye strategi. Vi skal nok hjælpe politikerne med at forstå, hvordan de skal løse de her problemer. Vores nye strategi fortsætter rent faktisk i nogenlunde samme spor som de 2 andre. Så det er ikke sådan, at vi går ud og ændrer retning, meget radikalt i hvert fald. Vi skal simpelthen fortsætte det rigtig gode arbejde, vi har gang i øjeblikket. Og så egentlig bare få sat yderligere skub i og få nogle bedre processer internt. Få nogle flere lejervendte tiltag, så lejerne på sigt kan betjene sig selv endnu mere, end de gør i forvejen. Strategien har sådan 6 temaer i virkeligheden. Dem har vi for overblikket skyld kogt sammen til 3 i den her. Det ene er digitalisering, og nu har vi skrevet automatisering. Det er i virkeligheden at prøve at sætte strøm til nogle processer. Det andet er os selv, vores organisation. Hvordan står vi, og hvordan bliver vi bedre? Hvordan gør vi tingene endnu bedre, end vi gør i dag? Og det tredje har vi kaldt bæredygtighed. Og det dækker i virkeligheden over alle de boligsociale tiltag, vi har gang i, og dem vi gerne vil have gang i. Det første tema omkring digitalisering går i virkeligheden på, at vi gerne vil lette os selv for så meget papirarbejde som overhovedet muligt. Vi har indgået et samarbejde med Domea, en af de store spillere på det danske boligmarked. De ikke bare administrerer boliger, de udvikler også IT-løsninger til boligadministration. Vi forventer, at vi her i løbet af foråret, at de overtager driften af vores Unik-platform, og så starter arbejdet med at få kigget vores processer og den måde, vi udnytter Unik på igennem. Sådan helt konkret vil vi gerne for eksempel sætte en robot til at lave vores forbrugsregnskaber, sådan at vi ikke skal bruge mange mandetimer på manuelle bilag, men at vi i virkeligheden bare trykker på en knap,
og så spytter den et færdigt forbrugsregnskab ud i den anden ende. Det lyder simpelt, det er det måske ikke helt så meget, når det kommer til virkeligheden. Men vi skal lette os selv for mange af de der rutineprægede opgaver, der tager meget af vores tid i dag. Noget andet er vores kommunikation til lejerne. Vi sender hvert år omkring 100.000 breve til vores lejere. Dem skal vi have over på e-boks, så vi sparer ganske mange penge, som så i virkeligheden skulle komme lejerne til gode. Ved at vi kan nedsætte administrationshonoraret med det, vi sparer i porto. Så vil vi rigtig gerne have lejerne til at betjene sig selv noget mere, end de gør i dag. Det kan være digital underskrift på lejekontrakter. Det kunne også være, at vi kunne samarbejde med Socialcivic-portalen og få lagt løsninger ud. Der ligger i forvejen mange borgervendte løsninger, og det vil være helt naturligt, at vi kunne tilbyde vores lejere, at de via portalen kunne gå ind og få betjent sig selv i højere grad, end de gør i dag. Det betyder ikke, at vi fra 1. januar går over og bliver så digitale, så vi efterlader nogle af vores lejere uden muligheder, eller at de nødvendigvis skal have bistand af enten børn eller venner og bekendte. Vi skal nok sørge for, at der fortsat er løsninger til de lejere, der ikke er digitalt parate. Vi ved ikke, hvor mange lejere der er tale om, men det er sikkert flere, end vi umiddelbart tror. Så det er vigtigt, at vi, når vi laver nye løsninger, at vi hele tiden tænker på, at alle lejere skal kunne betjenes fortsat på samme niveau, mindst som de gør i dag. Så i 2022, det første år i strategien, der vil vi med hjælp fra Domea få gennemgået vores brug af Unik. Vi kan allerede nu se, og de var oppe og besøge os i oktober, 6 mand, at vi ikke bruger systemet, jeg vil ikke sige godt nok, fordi det tror jeg egentlig, vi gør, men vi udnytter ikke de muligheder, systemet giver os, for at gøre det nemmere for os selv eller for lejerne. Det skal vi have rettet op på, og jeg er helt sikker på, at vi sammen med Domea kan blive meget bedre til at bruge systemet, så vi faktisk gør livet lidt nemmere for os selv. Det andet tema er vores organisation. Vi skal selvfølgelig være sikre på, i takt med at vi bliver mere digitale, både internt og i forhold til lejerne, at vi hele tiden bygger på vores kompetencer i organisationen. Og det gælder hele vejen rundt. Jo mere digitale, jo bedre skal vi selv være til at kunne vejlede lejerne. Det kræver, at vi får kigget vores hvad kan vi nu? Hvor vil vi gerne hen? Og hvad skal der så til for, at vi kommer derhen? Så vi iværksætter et ganske omfattende arbejde med kompetenceafdækning, for nu at bruge det fine ord, for at være sikre på, at vi kan tilbyde alle, der udvikler sig i takt med, at vi bliver mere digitale. Så skal vi også have set lidt på vores fysiske tilstedeværelse. Vi har blandt andet i de 6 mindre byer oppe i Reykjavik og Havana samarbejde med kommunerne om, at lejerne kan henvende sig i deres borgerservicecentre. Der er ikke mange henvendelser, og mange af de henvendelser, der kommer, er genudskrift af girokort og sådan helt standard ting, som godt kan løses på distancen. Så vi regner med, at vi rent faktisk lukker de aftaler, sådan at folk skal betjene sig selv via hjemmeside, telefon eller mail til enten Ilulissat eller Aasiaat. Det vil spare os en del penge om året. Så skal vi have kigget lidt i den, vores organisation helt generelt. Vi skal i takt med, at vi udvikler vores kompetencer, så skal vi også se på, hvordan betjener vi lejerne bedst. Og nu et fancy ord er det her straksafklaring. Men vi skal være sikre på, at lejerne får det rigtige svar allerede ved første henvendelse, der hvor det overhovedet er muligt.
Det betyder, at vi skal kigge lidt i ansvarsfordelingen ned i organisationen, og måske skubbe lidt rundt på nogle ansvarsområder, måske nogle referencer. Det er noget, vi stille og roligt overvejer, og der kommer ikke nogen revolution. Det er ikke sådan, at vi lige her efter nytår går ud og laver det hele om. Men stille og roligt vil vi overveje, hvordan vi gør det bedst, både i forhold til lejeren, men også os selv. Og vi skal nok vende tilbage med det, når vi har tænkt tankerne til ende. Og endelig så har vi det har vi arbejdet på i de sidste 3 år i hvert fald, og prøve at gøre INI til en større medspiller, når det gælder boligområdet generelt. Det er en lidt, synes vi, en lidt skæv ting, at ejerskabet til boligerne ligger hos det politiske niveau i selvstyre og kommuner, og vi administrerer, og politikerne i virkeligheden sidder med fingrene nede i driften, i hvert fald i forhold til huslejefastsættelse, men også på andre områder. Vi har en dialog med selvstyret i øjeblikket om at fritage politikerne for det ansvar ved at samle ejerskabet af boligerne i INI eller et fælles selskab for kommuner og selvstyre, afhængig af, hvad der kan lade sig gøre, hvad kommunerne vil være med til. Det har vi brugt. Vi har brugt lang tid på at prøve at komme igennem med de her tanker, og noget tyder på, at det er ved at lykkes. Så vi håber lidt, at vi her til næste år får nogle muligheder for at styrke boligafdelingerne gennem blandt andet en fælles balance. Det vil så være det første skridt mod, at vi rent faktisk forhåbentlig får lov til at blive det boligselskab, vi egentlig rigtig gerne vil være. Sådan at det bliver drevet professionel bestyrelse, og at politikerne ikke længere sidder og fastsætter husleje. De skal sætte rammerne, så skal vi nok udfylde dem. Det tror vi på, at vi kan komme igennem med. Og det sidste tema, som vi har kaldt bæredygtighed, som jeg startede med at sige, er i virkeligheden alle de gode boligsociale ting, vi har gang i. Vi fik etableret vores økonomirådgivning i 2018 i første omgang som et pilotprojekt. Senere har vi udvidet det til et nationalt projekt og samarbejder blandt andet med Astrofik om misbrugsbehandling eller henvisning til misbrugsbehandling, og de kan henvise til os. Det er ikke bare er det en succes økonomisk, fordi vi rent faktisk har fået nedbragt de aktive restancer ganske mærkbart med den her gode kontakt, vi har haft til lejere, der har været i udfordringer. Men det har også sat INI på den gode politiske dagsorden. Der er virkelig stort fokus fra politisk hold på den her kontakt til lejerne, den tætte dialog. Så man kan sige, det får INI til at vi har behov for de her succeshistorier, hvor vi gør en forskel for lejerne. Og det har økonomirådgivningsprojektet virkelig gjort og gør fortsat. Så har vi haft vores børnedemokratiprojekt i Sisimiut. Det er også en succes. Og det skal vi fortsætte med. Vi skal have det udbredt til andre områder også, der hvor det er muligt, vel at mærke, for det kræver nogle ressourcer. Vi har rigtig svært ved at få lavet afdelingsbestyrelser af en eller anden grund, men nu har vi ligesom fået truffet en beslutning, og bestyrelsen har vendt og drejet det her. Vi er ligesom enige om, at nu prøver vi en sidste gang at finde ud af, hvorfor det er så svært at få lavet de her bestyrelser. Og bliver det ikke nogen succes, så tror jeg ikke, vi fremadrettet skal bruge ressourcer på voksendemokratiet, men så i stedet for fortsætte vores gode ting omkring børnedemokraterne. Og så prøve den vej ind og få fat i lejerne i stedet for. Og så har vi et projekt om et såkaldt safe space, som i store træk er en mulighed for, at vi kan stille lokaler til rådighed i forbindelse med lønudbetalinger, sådan at børn har et sikkert sted at være, i stedet for
i hvert fald i nogle tilfælde, at være i risikozonen derhjemme. Det kræver et samarbejde med kommunerne, det kræver også et samarbejde med eksempelvis Røde Kors Ungdom. Vi skal ikke drive det her, vi skal bare stille rammerne til rådighed. Så skal vi have fagfolk til at tage hånd om børnene. Vi vil rigtig gerne mere af det her, og det er altså med til at sætte ind i og give ind i rigtig mange plusser i virkeligheden. Både blandt borgere og blandt lejerne, men også blandt politikerne, der kan se, at vi rent faktisk gør en forskel, når vi får lov til at gøre alle de gode ting, vi har gang i. Det betyder rigtig meget, måske også mere, end vi selv egentlig tror. En ting er, at vi har skrevet mange sider i strategien, og mange gode tanker. Nu skal vi så have gjort den operationel. Vi skal have gjort den sådan, at alle ved, hvad skal de lave, hvad forventer vi, hvad er det for nogle målsætninger, vi har, og ikke mindst, hvordan gør vi det her for at nå i mål. Det, der sker nu, er, at alle faggrupper får gennemgået strategien i forhold til, hvad betyder det for eksempelvis SSC, hvad betyder det for inspektørerne. Når vi har været de ting igennem, så samler vi alle trådene. Det gør vi i løbet af januar. Så samler vi hele ledergruppen i februar. Jeg tror, det er fra den 8. til den 10. Og så har vi en meget præcis køreplan for, hvordan tingene gerne skulle se ud de næste 3 år. Og det er selvfølgelig med forbehold for, hvad skal vi sige, at forudsætningerne kan skride et eller andet sted, hvis der bliver truffet nogle politiske beslutninger. Jamen så får vi selvfølgelig også drejet og tilrettet strategien i forhold til det. Så vi hele tiden bare er medspillere i forhold til at gøre INI til det, vi gerne vil, det bedste boligselskab. Det mener vi jo selv, vi er i forvejen. Og det synes jeg faktisk også, at vi er. Vi er nået rigtig, rigtig langt de sidste 6 år. Og jeg ser så meget frem til de næste 3 år, for jeg tror på, at der kommer til at ske rigtig meget i forhold til det, at INI får påtaget sig et ansvar for boligområdet. Så vi i virkeligheden er det, vi gerne vil være. Jeg tænker lidt, at hvis man kigger ned i vores mission og vision, og det ved jeg godt, at det er ikke sådan noget, man sidder og kigger ned i til hverdag. Det tænker jeg måske var en god idé, at man lige gjorde. Og så prøve at se, om ikke snart vi faktisk er ved at være der, hvor begge dele er opfyldt. Eller bliver opfyldt i den allernærmeste fremtid. Jeg ser super meget frem til at løfte alle de her opgaver sammen med jer. Jeg synes, vi gør det fantastisk. INI er bare et helt andet sted i dag, end vi var for 5-6 år siden. Og i virkeligheden så bygger vi bare på stille og roligt og bliver bedre og bedre og bedre. Og det synes jeg bare er så super fedt, at vi kan det her sammen. Så jeg ser rigtig meget frem til at samarbejde med jer om det her. Og jeg ved, at det kan vi godt. Vi er gode til at arbejde sammen. Så jeg vil egentlig bare slutte af med at ønske jer alle sammen en rigtig god jul. Godt nytår. Der går jul i tingene her lige om lidt. Så er det familietid. Og også lidt behov for at trække vejret rundt omkring. Og det fortjener vi alle sammen. Så rigtig god arbejdslyst. Og er der nogen, der har spørgsmål til det her, så er I særdeles velkomne til enten at tage fat i mig direkte, eller jeres nærmeste leder. Så skal vi nok få svaret på alle de spørgsmål, der eventuelt vil være. I må have en fortsat god dag, alle sammen.